Javel, ja. Jeg gætter på, at du ikke har særlig meget erfaring med varme. Niks! Men nogle gange lukker jeg lige øjnene en gang og forestiller mig, hvordan det bliver, når sommeren kommer. Oh. Blomst og bi, snebolde man kan puste i, og jeg gør det, som vi snemænd kan lide hver sommer. En drink, nu du spørger, bare tanken kan gøre mig blød som smør, højt humør og klædelig kulør til sommer.